Hej, jeg stod op af min egne seng. Jeg må ikke lige komme så langt ned. Jeg sidder også lige med toaster. Ja, sidste to videoer, nej, en eller to videoer, kan du huske det? Der har jeg lagt sage med min bamse, jeg kan ikke huske det. Ja, i dag vil jeg lave en leg, sådan snakkevideo på mig, men ja, der ligger en bamse i baggrunden. Faktisk lige tre bamser. Lige meget. Ej, forstyrrer det ikke alt for meget? En bamse, og jeg håber, det ligger lige der. Ja, jeg har sådan mig selv. Det synes jeg sådan, det er lidt der. Eller det plejer jo at gøre. Så ja, det er jo ikke noget nyt. Nu er jeg så alene med mine forældre, fordi jeg har tit. Så ja. Og jeg tror nok lige, jeg vil gøre det. Nej. Det vil jeg så lave sådan en her lige nu. Hvor jeg skal løse sådan en opgave og sådan noget. Så det er sidst hver eneste. Jeg har mistet en nu. Nej, jeg har flere. Godt. Synes jeg er super god til det. I går havde jeg lige en ven på besøg. Og ja, en dag skal vi måske have en sommertale. Der overvejer vi lidt, og at hun kommer med i min YouTube-kanal. Ja. Så jeg sletter måske min kanal. Jeg vil have en ny kanal. Hvor det er lidt mere gymnastikagtigt og sådan noget. Hvor jeg starter lidt fra min kanal. Og ja, skud til. Jeg elsker alle så meget. Altså, YouTuberne, og ja, jeg elsker jer så højt. I har givet mig nogle af okay gode råd. Siger ikke det dårlige råd, men det er ikke alle, der er lige gode. Ja. Men tak for dem, der har givet mig gode råd. Ja, det var bare en update. Sådan, ja, når bare en snakkevideo. Det har sådan lidt, hvad jeg vil lave min YouTube og sådan noget. Ja, så I ved nok, at på et tidspunkt stopper jeg med at være YouTuber. Altså, ja, det er lidt træls. Fordi det er et dårligt arbejde, men jeg har bare ikke rigtig tid til at lave videoer og uploade dem. Ja. Jeg har ikke rigtig tid til det. Kun her i weekenderne, jeg sidder og gør det. Og når jeg sådan lidt keder mig. Ja, så det er ikke så tit, jeg gør det. Men jeg kan rigtig godt, jeg elsker jer. I er så gode og dejlige mennesker. Selvom I ikke helt lige så gode, som jeg forventede. Jeg får aldrig kommentarer mere. Ja, og det er jo træls. Så det er simpelthen grund til, at jeg stopper. Eller måske stopper. Fordi det er irriterende, at alle andre YouTubere får følger og sådan noget. Det gør jeg bare ikke. Så
så meget mere. Eller, jeg gør det ikke så meget. Jeg har kun fået 2 likes. Og tak for dem, der har liket min video. Det er et kæmpe stort tak til dem, der har. Jeg overvejer lidt at lave en Roblox-kanal i stedet for, hvor jeg spiller Roblox. Ja, I må rigtig gerne skrive i kommentaren, hvordan man gør. Det ved jeg nemlig ikke. Jeg slår den lige til. Det har jeg jo glemt. Så ja, det kan være lidt derfor. Men vi ses bare.